Og velkommen til den her video. Det er også i Boy Break her. Som I nok så i starten, skal vi i dag, guys, tjekke en lille model ud, jeg har lavet. Det her, det er en Mos Eisley model, eller en Tatooine model. Man kan kalde modellen begge ting. I hvert fald, guys, vil jeg vise jer hele den her model, vise jer alle detaljerne, vise alt det der. Jeg har brugt rimelig lang tid på den her model, så jeg håber virkelig, virkelig, at I kommer til at synes, at den her video er mega fed. Vi starter med at tjekke Mos Eisley Cantina ud. Så jeg har brugt 2014-modellen af Mos Eisley Cantina, og så har jeg proppet en masse minifigurer ind i kantinaen. Når man kommer ind ad døren, er der sådan her en bølle for Ninjago. Jeg har brugt en mand fra Ninjago fra sæson 9, de er dragjæger. Der står også her en robot og taler med et rumvæsen. Jeg har brugt Echo Sane som robotten. Og den her røde vampyr slange som rumvæsenet fra Ninjago sæson 2 og 1. Vi har også her Chewbacca, der står inde i baren. Så har vi en pige, der er helt tilfældig næsten ligner Rey, selvom vi leger, at det her ikke er Rey, fordi det her skal forestille barscenen fra episode 4, som I kan se, står Luke Skywalker og Ben Kenobi også derovre og taler med bartenderen, men det skal jeg nok vise jer lidt senere, lidt bedre. Der står også her en Mandalorian, som I kan se. Det her er en custom Mandalorian, jeg har lavet. Jeg har brugt lidt forskelligt rustning til ham. Der er også her to mænd, der står og bytter med hinanden. Den ene mand, vi har her, er endnu en af de her dragjæger fra sæson 10. Ham leger jeg lidt forestiller et rumvæsen. Han har en power generator. Og ham her, den anden krise rumvæsenmand, har to våben, og de skal så til at trade med hinanden. Vi har også en Ewok, en mærkelig mand fra Ninjago fra sæson 12, han bruger jeg som et rumvæsen. Så har vi heroppe Obi-Wan Kenobi, eller Ben Kenobi og Luke Skywalker, der taler med ham her bartenderen og spørger, om han kender en pilot, der kan flyve dem til Alderaan. Vi har også to Mandalorians, som der står og snakker om nogle Mandalorians ting, som Mandaloriansen tit gør. De her to Mandalorians er fra den der Mandalorian Battle Pack. I hvert fald den ene af den anden har kun en hjelm fra den Battle Pack, og er egentlig Sabine fra sæson 2. Så ja, herinde har vi også Greedo og Han Solo, der sidder og skal til at lave den der scene, Who Shoots First. Og så har vi alle de her musikspillere, der spiller en masse god musik inde på baren. Her udenfor ved baren har vi C-3PO og R2-D2, der står og venter. De må nemlig ikke gå ind i baren, på grund af, at der er den der droid-ting. Så ja, og at der er det der med, at der ikke må være droider derinde. Men der er åbenbart en droide, der har smuglet sig selv ind, og det er simpelthen ikke at se. Her, når man kommer ind, står der også en Mandalorian, og det her er faktisk et Boba Fett. Så ja, herude har vi en stormtrooper, der rider på en dewback. Der står også en anden stormtrooper og spørger ham her, om det er de der droider, som stormtrooperne leder efter. Men droiderne, de leder efter, står lige herovre, som at sige C-3PO og R2-D2. Vi har også en oprør, der har opdaget, at der er en masse stormtroopers, så han skal til at løbe sin vej, og han skriger rimelig meget. C-3PO har også opdaget, at der står nogle stormtrooper, men de har heldigvis ikke opdaget C-3PO og R2-D2, så det er rimelig godt for dem. Vi har en random fyr, der ligner Han Solo herovre. Og så har vi også en random fyr heromme bagved. Så ja. Og selve baren ser sådan her ud her om bagved, eller her foran en speeder herovre, som I kan se ved baren, kan man også se to røvere, der prøver at stjæle sådan her en power generator, som ham her bartenderen har. Og der er også en lille statue her, jeg lige glemte at vise jer, som bartenderen også har. Så ja, de her to røvere vil simpelthen tage hans power generator. Hvordan må det komme til at gå? For her har vi også en speeder, som der ligner rimelig meget Luke's landspeeder. Men det er det skam ikke. Det her er en modified Luke's landspeeder, som ham her piloten herover har, som også har sådan her en lille skrotbutik, som jeg nu vil vise jer.
I hans skrotbutik har han en minimodel af en T-16 Skyhopper, som han er i gang med at fikse. Den er gået en lille smule i stykker. Den mangler en stotshooter, og så er vingerne også gået lidt i stykker. Han har også to helt normale druider, der også prøver at hjælpe ham. Og så har han også en battle druide, som han har programmeret en lille smule om, så den også hjælper ham. Han har også her om bagved et kæmpe lær med en masse forskellige ting til rumskibe. Han har en masse hoveder til nogle gamle druider, som I kan se. Han har også en gammel klonhjelm. Han har en kiste med en masse reservedele til fly. Så har han også en gammel krop her af en Artudicho druide, eller de der druider, som der minder lidt om Artudicho eller ligner Artudicho. Han har også et lær med nogle forskellige motorer her, en kasse, en brandslukker og nogle forskellige stotshooters, som der kan blive sættes på en masse skibe. Der er også en her, der prøver at købe nogle af de her varer. Så ja, der står også en mand, der så fortæller, hvad hun kan købe for, hvad for nogle forskellige priser. Og her holder hende her pigens speeder. Og det er hende her pigen, der er i gang med at købe nogle forskellige. Og er der også skam en lille lejr til nogle Tusken Raiders. De har et lille hus eller et lille telt. Ved siden af teltet ligger der en masse knogler for alle dem, som Tusken Raiders har spist. Her i teltet sidder der en Tusken Raider oven på et tæppe. Han har også et lille spyd, og jeg tænker, det er ham, der er lederen over alle Tusken Raiders. Ned her i hjørnet til den der scene, hvor Luke er ved at blive overfaldet af en Tusken Raider. Lukes landspeeder står her, og der er også en Banfa her. Artudicho har gemt sig under den her sten, og så er Luke Skywalker, som I kan se, ved at blive slået ned af en ond og dum Tusken Raider. Jeg synes, den her scene ser rimelig cool ud, og jeg kan rimelig godt lide den måde, jeg har sat det op. Det samme med den her lille biks herovre. Bag ved de store bjerge har vi også nogle oprør, der kæmper mod imperiet. Lige nu er oprørerne i gang med at prøve at stjæle en A-ring, men det går ikke så godt. Der er freighter og alle mulige for imperiet har lavet et bagholdsangreb på oprørerne. Lige nu sidder Finn inde i selve A-Wing og skal til at starte den op, men han tør ikke helt, fordi Darth Vader siger, at hvis han starter den op og flyver væk, vil han dræbe alle Finns oprørvenner. De oprørvenner Finn har er Ezra Bridger, har en Solo, en T-16 Skyhopper-pilot, en standardpilot og en pige-oprør-dame-ting. I hvert fald synes jeg også, at det ser rimelig cool her med alle de her oprør, der kæmper mod imperiet. Det ser rigtig fedt ud. Det var alt fra min Tatooine-model. Jeg synes, den her model har været rigtig sjov at lave, og jeg synes også, at den er rigtig flot. Jeg elsker alle de minifigurer, jeg har proppet rundt på alle de her forskellige plader, og jeg elsker også virkelig især kantinaet, jeg har lavet med alle minifigurerne, der står og handler og snakker om alle de der Mandalorians. Og jeg elsker egentlig bare hele den her model, og jeg håber også, at I synes, den er rigtig fed. Jeg har brugt igen rigtig lang tid på den her model, så jeg håber virkelig, at I vil smadre like-button, subscribe og gøre alt det, I plejer, og så vil jeg bare sige bye-bye.